Jeg skal fortælle lidt om mediedidaktik og brugen af smartboard i undervisningen. Fra Undervisningsministeriet, der lyder der et krav om, at man skal undervise eleverne i og med medier, så de kan blive mediekompetente. Der står blandt andet i fællesmål, at eleverne i udskolingen skal kunne bruge søgning på internettet til forståelse af ord og fagudtryk. De skal kunne læse sig til viden på nettet og foretage kritisk søgning, anvende computeren som redskab. Det skal de blandt andet, fordi man kan sige, at de unge nu i dag, de er digitalt indfødte, det man kalder digitalt indfødte. Og det vil sige, at de er vokset op med at kunne bruge smartphones og tablets og computer og sådan noget, men de er ikke nødvendigvis særlig kompetente inden for, hvordan man skal bruge dem, altså hvad man skal bruge dem til. Så derfor skal vi også gøre dem til kritiske, og det er det, der også menes med, at man skal kunne alt det her. Nu skal jeg lige se. Som lærer, der skal vi prøve at bygge bro mellem den viden og de ting, de bruger derhjemme, og så det, vi kan bruge i undervisningen. For eksempel så kunne man, ligesom vi gjorde i vores skoleovertagelse på Vestre Skole i efteråret, nu skal jeg lige se, der oprettede vi en Facebook-side, som eleverne kunne bruge for at møde dem, der hvor de var, skal du høre, hvor at de skulle uploade de produkter, de lavede, og de skulle uploade, hvad de lavede undervejs, og hvor de er henne. Gruppe 3 kunne ikke få filmen til at blive så lang, men den er skide god. Er der nogen, der skriver? Så er der nogen, der har lagt deres produkter op. Her fortæller de lidt om, hvad der sker undervejs. Vi fortæller dem om, at vi skal mødes i klassen og sådan noget. Så det er en måde at få deres verden ind i skoleverdenen. Nu skal jeg lige se. På den måde, for eksempel, så de skulle lave lommefilm, hvor de skulle lave reklamer, det var det forløb, vi havde om. Og hvor de får lov til at bruge deres smartphones eller deres tablets, og på den måde så kan man sige, at smartphonen ikke bliver ulovlig, som den måske tidligere har været. Tidligere har det været sådan, at mobilen skulle pakkes væk i timerne, men her kan de få lov til at bruge den, og det kan virke ret motiverende på eleverne. Tidligere, da jeg gik i skole for eksempel, der skulle vi lære, hvordan man brugte en computer. Det skal de ikke længere, det kan de godt. Noget andet, man kan gøre, det er at lave en hjemmeside. Det er faktisk forholdsvis let. Der er noget, der hedder Wix, hvor man kan gå ind og arbejde i det. Den kan man bruge til at gemme nogle ting, de ting, man har lavet, og så vidensdele også på den måde, så hjemmesiden er åben, så jeg kan gå ind og se, hvad har mine medstuderende lavet, eller andre elever lavet om reklamer for eksempel, og så kan jeg blive inspireret i det. Noget, man kan bruge medier til, det er, nu skal jeg lige tilbage hertil, det er, at det er forskelligt, hvilke talenter, om man så må sige, eleverne de har. Nogle de er ikke særlig bogligt stærke, og der kan de måske få lov til at blomstre op i brugen af medier. Det er også det er en god måde at kunne illustrere noget på, ved at have det oppe på for eksempel et smartboard. Man kan også vise film på det, og det er en god idé. Så kan eleverne nogle gange forstå det bedre. Det så vi også i den praktik, jeg var i på Virkelund skole, hvor der var specielt en elev, der var meget uengageret og fagligt svag og havde rigtig, rigtig dårlig selvtillid i forhold til dansk. Og lige så snart de skulle lave en film omkring folkeviser, hvor han var rigtig, rigtig god i privaten til at sidde med computer og spille og redigere og sådan noget. Og lige så snart han fik lov til at gøre det på computer, jamen så er det ikke nok med, at han kunne finde ud af alt det tekniske, men så engagerede han sig rent faktisk også i det faglige. Lærerens rolle i det her med undervisning i medier og brug af medier, det er mere at være en coach, end at være en underviser, som sådan, altså hvor man ikke står heroppe. Så det vil sige, at man er der for eleverne i det omfang, de har brug for det,
Så hvis eleverne er i gang med at lave film, jamen så propper jeg teori på dem, når de har brug for det. Så de får et begrebsapparat og nogle redskaber. Fordi det er selvfølgelig ikke nok, at de bare kan producere. Altså de skal også have noget videnskabelig viden indover, for at kunne tale med om det og have forståelse for det, de laver. En måde, man kan gøre det på, er zigzag-modellen, hvor at eleverne starter med at producere bare ud fra det, de ved i forvejen om, lad os sige, film, og så først derefter skal i gang med at vide noget teori, og så igen skal producere, og altså så på den måde få mere og mere opbygget viden, og få det produceret også. Noget af det, der også er smart med smartboard, det vil jeg bruge nu, det er, at man på forhånd kan have lavet sin undervisning. Altså, så man kan have lavet en masse slides, have dem liggende herude, og gå frem og tilbage i dem. Det betyder også, at alle de noter, jeg skriver, hvis nu jeg vil skrive noter hertil, og skrive, at det her, det skal man huske, så kan I gå hjem og se det her, så jeg kan gemme den side, der er her. Ja, nu vil jeg prøve at vise lidt om, hvad smartboard kan i forbindelse med billedanalyse. Så jeg går herud i det, jeg har lavet på forhånd, finder det her billede, som jeg godt kunne tænke mig at bruge nogle redskaber på. Nu skal vi se. Her der kunne man for eksempel prøve at kigge på, hvad de kigger på i det her billede. Umiddelbart vil man sige, at det var ham hernede, der var i fokus. Men hvis man kigger, så viser det sig faktisk, at han kigger derned, han kigger på det, han skriver. Han kigger herom bagved, hun har kontakt med hunden, og han har kontakt med hende. På den måde, der vil man kunne få en forståelse af billedet, og sige, at måske er det i virkeligheden ikke det her, der er i fokus. Hvad er det så? Så er der et redskab, et værktøj, der hedder tryllepind. Den er interessant, fordi at man kan skabe fokus på lige præcis noget bestemt i billedet og glemme alt det andet. Så lad os sige, at jeg gerne vil have fokus på ham her med. Så tegner jeg en cirkel rundt om ham, og så kommer der den der. Så det vil sige, at nu kan jeg som sagt have fokus kun på ham. Den her cirkel kan jeg flytte rundt, og så sige, nu prøver vi at sige dem der. Jeg kan gøre den større, mindre. Det kan jeg så ikke lige. Det skulle den kunne. Ja, så kan man, hvis man har lyst, så kan man lægge for eksempel det gyldne snit ind. Det har jeg lavet her. Så går jeg ind og nu skal jeg lige se, jeg skal lige have musen. Holder den inde op. Sådan der. Så siger jeg kopier. Går ind på det gamle slide. Holder inde. Og siger sæt ind. Nu kommer det gyldne snit ind. Hvis jeg så går herop, så kan jeg gøre det mere eller mindre transparent. Så hvis jeg gør sådan der, måske lidt mere, så kan eleverne arbejde med det gyldne snit, og vi kan snakke om kompositionen i billedet. Noget andet, man kan, det er at tegne ind over billeder, som man gjorde før. For eksempel med en perspektivtegning, hvor man gør opmærksom på, hvor går de her linjer henne. Og det kan man snakke med eleverne også. Ja, jeg tror, det er det, vi kommer